שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. חנוכה שמח. Vi har lige tændt den første lys af de 8 lys, man tænder i Chanukah de kommende 8 dage. Vi havde, ligesom altid i jødedom, en konflikt om, hvordan man tænder lysene. Der er to kendte rabbiner, Hillel og Shammai, som diskuterede om, hvorledes man skal begynde med et lys og nå op til 8. Og Shammai, som sagde, man begynder med 8 og går ned og slutter med 1. Og jeg tror, de to forskellige tankegang om lyset, om helligdommen, om det guddommelige, om hvordan vi bliver inspireret af det. Men Shammai siger, fortiden, starten, det er det vores højeste punkt. Sinai-bjerget, udgangen af Egypten og alle de mirakler, som skete til vores forfædre. Og fra det tager vi fraktioner lys, som lyser vores liv til i dag. Men det går længere og længere væk. Og Hillel kommer og siger, nej, man går op i helligdommen, man går aldrig ned i helligdommen. Lyset skal vi sørge for at blive større og større, så at vi når op til det ultimative med alle lys, som er tændt. Så lad os have en lysende og dejlig helligdag til os og til hele menneskeheden. Chanukah Sameach.